så også er så fantastisk, som det blev, det havde vi også regnet med. Det er sådan, vi letter her fra 9:30, stille og roligt 50 km i timen nedad. Og vi vil gerne have de ældste på forrest. I ser godt ud, I to. Du ser, det er en argentin Men jeg vil gerne byde velkommen til Brugens Hus Gamle Parkfabrik. Og der har vi så lavet en lille fin udstilling heroppe. Det allerførste, I kan se, når man kommer, det er den første fabrik, som ligger herude, helt tilbage fra 1821. Men jeg har sådan en lille tidstavle her, hvornår man begynder at snakke om det. Det er allerede omkring 1809, hvor godserne de går ind og køber området og begynder at indrette det til vandmøller. Det faldt herude på 7 meter over for søerne af og ud til åsystemet. Og det fald, det udnytter man til at lave to mølledamme. Den første op ved Søndermølle, og så den næste, det var herude ved Brunshåb Mølle, som vi står på.
godt se, så den ikke helt jævn, og den har ikke den rette tykkelse endnu. Og det går altså ned og gør nedenunder, og der skal vi se. I dag der kan vi nøjes med at gøre det med kolde valser. Og så har man altså et stykke produkt, som ser sådan her ud. Det har en ensartet overflade, og det er pænt jævnt. Men ringede jo til Karsten og alle ting. Thank you.
har sådan en samling af, nogle biler derinde, og sådan nogle små teknobiler, som man skal kalde det. Jeg har samlet igennem nogle år, og det er ikke fordi, det er så gammelt. Jeg startede i 2006, og det startede med, at jeg var taget en tur lidt på Fredericia-messen og købte mig en MGC'er dernede. Hun holder derinde sådan en lyseblå med metal MGC'er. Og den, ja. Thank you.
Tak.